Ja, velkommen til en ny Minecraft-video, og i dag vil vi så vise den nye version af Minecraft er udkommet. Oh yeah, baby! For nogen, hvis man vil den download noget, som vi har. Look at my ansigt. Look at this. Look at this. Ja, okay, det er fordi hans ja, Og hvad laver jeg? det han spiller Minecraft på at gå i stykker. Så han låner min tablet. Så vi kan... Hov, det er så svært. Der er noget kommet. Det er godt. Den røg ud af væggen. Det er rigtig godt, den nye er kommet. Det. Der er kommet. Det her. Og det er alle sammen Sharpness 5. Det var ikke det, jeg tænkte om. Der er kommet item friends. Ja, det var også det, jeg mente. Woohoo! Ej, hvad har du nu gjort? Det var ikke mig, der gjorde det derude på. Jo. Og så er der kommet hoppers. Yeah. Så er der kommet... Ved du, hvorfor der er en væg? Så er der kommet tripwires. Jeg ved ikke, om de var der før. Men der er kommet repeaters og... Ja, I ved. Så er der kommet dispensers og droppers. Og det her? Der kom en hopper. Og så kom det her. Ups. Jeg til at ødelægge den, det er ikke meningen. Hvis nu bare var en bil, Archie. Og væk. Og så der. Og så har vi det her. Og Så vi ikke ved, hvor vi starter. der er også noget andet fedt ved den nye opdatering. Nu skal vi vise det. Det er ikke. Ja, men jeg har også vist dem lidt det andet. At jeg kan tage damen på. Nå ja. Og det. Nej. Nu kommer en enchant i kreativ. Og man kan også gøre det her. Ja, men. Og vi skal vise det lidt federe også. Har du vist det med kisten? Nå ja, man kan jo åbne kister i kreativ. Mm. I ting. Oh yeah. Down. Det er sjovt. Hvad laver du derinde? Enchant slet ikke noget armor. Looting 3, sharpness 4 og knockback 2. Det var noget mærkeligt at få på armor. Nå. Nå, men det er en fed ny opdatering, synes jeg. Yeah. I'm the great warrior. Right. Jeg har et bedre svært, end du har. Det har du ikke engang. Jo. Jeg har et looting 3, sharpness 4 og knockback 2. Hvad er det højeste, man kan få? Knockback. Ja. Det kommer an på, hvad mener. Ja, så hvad er det højeste, man kan få? Jamen, det kommer an på, om det er Minecraft, når man siger, eller hvad du mener. Det her. Oh, look at this. Look at Der er så kommet en boks, som ikke kan holde tingene inde. Undtagen hvis det er kister. Men så går alle tingene nok bare i sådan her. Men... Nikolaj, det var. Ups. Undskyld. Jeg går stille væk. Tak for Pili. Tak for Pili. Nu er 3. Hvad sker der? En skam. Det er meget,
Eller? Øjeblik, vi skal i noget. Ja. Undskyld. Ja. Øjeblik, vi skal i noget. Ja, vent. Sæt i gang igen. Nej. Godt. Og nu vil vi demonstrere, hvad der sker. No, fuck dig. Vi skal demonstrere, hvad der sker. Du skal blive dræbt. Jeg slår dem tilbage. Gør du overhovedet? Jeg står på her, så det bliver ramt. Okay, jeg står her nu. Gør det rigtigt. Ja. Til et armøj. Hvorfor? Fordi. Okay, jeg skal have en armøj. Nej, det er noget i armøj. Det var mig. Det gør. Det gør jeg heller ikke. Det er kun én gang. Den der demonstrerer. Er du klar igen nu? Ja. Demonstrer, hvad der sker. For dem, der ikke ved, hvad de spiller er. Jeg siger det, for det var skærm, der rød bihjulet. Hun prøver lige at vende det bare. Nej. You died. Armor. Jeg ved ikke, hvor jeg er henne. I'm shifting my day away. Du kan ikke se mig. Du kan ikke se mig. Du kan ikke se mig. Jeg er ikke herhenne. Hvad vil du gøre, hvis jeg ikke trykker vise foran? Så vil jeg nok dig. Hvordan vil du gøre det, hvis jeg ikke trykker vise foran? Vil du gå ind på hver server, du går ind på? Du snyder ikke. Jeg ved godt, du bare står der og glor. Jeg stak af. Jeg nåede det. Ikke? Nå, men det var det for en gang. Håber, at I vil like og subscribe. Ses en anden gang. Bye bye!